Hej så alle sammen, og velkommen til Søren Gades YouTube-kanal, min kanal. Jeg skal nu prøve en øl mere. Dag 2 fra min julekalender. Og den er økologisk, ufiltreret. 7,5%. Meget lys i forhold til den anden, vi prøvede. Den har en sjov smag. Sådan eftersmag. Sådan en bitter eftersmag. Ikke ret godt. Godt drikkes, men det er bestemt ikke favoritten. Nå, jamen tak fordi du vil se min video nummer 2 nu fra min julekalender. Hvis jeg er så heldig, at du ser den. Det ved man jo aldrig. Nå, men I må have det godt, til vi ses næste gang. Hej hej!